Jeg vil gerne forklare jer, hvordan man bøjer et helt almindeligt verbum på spansk. For eksempel så har vi verbet hablar, som betyder at tale. Når man skal bøje et verbum, så tager man AR væk. Så har man stammen HABL. Og så tilføjer man personbetegnelser. Så jeg taler hedder hablo. Du taler hedder hablas. Han eller hun taler hedder habla. Vi taler hedder hablamos. I taler hedder hablais. Og de taler hedder habla. Nu skal vi så prøve at bøje et refleksivt verbum. Et refleksivt verbum betyder på dansk tilbagevisende verbum. Og på dansk kan man se det på infinitiven ved, at der er tilføjet et sig. Her har vi at vaske sig. På spansk der hedder det lavarse. Man kan se her, at der er et refleksivt pronomen se, som svarer til sig. Når man skal bøje et refleksivt verbum på spansk, så skal man tage det refleksive pronomen og flytte op foran, og så skal det bøjes. Verbet skal stadigvæk bøjes, ligesom før. Lavar. Vi tager AR væk. Vi har stammen, så vi får bøjningen, som vi ser det her. Men nu skal vi så også have bøjet det refleksive verbum. Og når det er i første person singular, så bliver det til me. Me lavo betyder jeg vasker mig. Te lavas betyder du vasker dig. Se lava betyder han eller hun vasker sig. Nos lavamos betyder vi vasker os. Os lavais, vi vasker jer. Og endelig se lava betyder de vasker sig. Så læg mærke til, at hver gang det hedder sig på dansk, så hedder det se på spansk. Både i infinitiv, i tredje person singularis og i tredje person